er blevet uge 30, og det betyder i Jørgen Dana Cup. Og i år der er der noget ekstraordinært i vente. Det er nemlig den 40. Dana Cup. Mit navn er Carsten Gløvermos, jeg står her sammen med Torben Vandsted. Og vi skal guide jer igennem åbningsceremonien her til Dana Cup 2023. Torben, hvad kommer der til at ske? Jamen, der kommer til at ske en frygtelig masse i den her uge i Jørgen. Og jamen, der er mange ting, man er kendt med i Jørgen i forvejen. Men det, der selvfølgelig er det primære for sådan en uge, det er, at der er masser af fodbold, og der er masser af godt fodbold, og det kommer vi til at opleve allerede i aften, hvor der er en åbningskamp. Vi skal velkommen omkring 1100 hold her på Nord Energi Arena. Velkommen til! Ja, endnu en gang velkommen her til åbningsceremonien til Dana Cup 2023. Lige nu heroppe på Nord Energi Arena, der er vi vidne til en åbningskamp, men jeg ved også, at vores optog ude fra HI's baner allerede er i gang, og vi kan se her, at vi er nået til Ukraine, så vi er jo godt i gang. De skal igennem en lang rute i Jørgen, og Torben, hvor skal de gå hen efter? Jamen, det er jo egentlig den traditionelle rute, som man har kørt alle årene igennem for Dana Cup arrangementet. Og jamen, i korte træk, der er det Idrætsallé, man er i øjeblikket på vej op, op til Idrætsallé. Så fortsætter man hen til Norgesvej, går op ad Blåsivej, følger Nørrebro, over Sankt Olaj Plads, og så ender man, eller kommer man over i Strømgade, hvor der er jo sket en hel del ændringer siden sidste år. Der er kommet et vandløb ned igennem Strømgade, så det bliver lidt af en udfordring. Men vi håber da, at de når nogenlunde tørskuet frem til Springvandspladsen, hvorpå de begiver sig ned ad Østergade, Langelandsgade, Pol, Skolevang og så her ind på Nordenergi Arena. Og nu ser du, det er den traditionelle rute, og det er jo således, at det er jo den 40. turnering, den 40. Dana Cup. Altså siden 1982 har der været Dana Cup her i Jørgen. Og det betyder jo også, at det er et helt ekstraordinært år. Der sker en hel masse forskellige ting i løbet af ugen. Men det er jo således, at vi skal jo sætte det hele i gang i dag. Og først så skal vi igennem hele Jørgen, som du lige har fortalt til Torben. Og så kommer til at ske en hel masse ting heroppe på Nord Energi Arena. Som sagt, så er der lige nu en opvisningskamp. Den står mellem AGF fra Aarhus og Chivas fra Mexico. Der står 0-0. Det er G17-rækken. Det er en opvisningskamp. Og vi kan fortælle, at allerede heroppe på Nord Energi Arena, der er ved at være godt fyldt. Så vi forventer måske omkring en godt og vel 25-30.000 tilskuere, eller folk heroppe alt i alt. Når det er, de ankommer heroppe, Torben, hvad kommer så til at ske her på Nord Energi Arena? Ja, jeg tvivler nu på, at vi kommer så højt op, for det må man ikke være på stadion. Nej, den er normeret til 16.000. Men det i sig selv er jo også enormt i en by som Jørgen, at der kan samle 16.000 mennesker omkring sådan et stadion som det her. Og jamen, der sker jo en hel del ting heroppe. Der er noget underholdning ved diverse discjockeys, som det hedder. Og så det helt store i det her, det er jo, at borgmester Søren Smalbro skal erklære Dana Cup for åben. Og han følges op af den norske landsholdsspiller, også en tidligere Brøndby-spiller, Dan Eggen, som er jo kendt i Norge og som landsholdsspiller, men også her i Danmark som manden, der scorede et helt afgørende mål mod Liverpool. Altså, Brøndby vandt over Liverpool. Det er rigtigt. Det var 1995, skal jeg huske. 1982 var altså året, hvor Dana Cup startede, og en af dem, der er faktisk kun et par stykker, der har været med helt fra starten, det er direktøren for Dana Cup, Jette Andersen. Dengang var hun en ung pige og spillede både på førsteholdet i Fortuna og også på landsholdet. Og hun var ansat i en bank, så hun fik som ansvaret for økonomien. Den dag i dag er hun direktør, og vi fangede hende faktisk ud på banerne i går for en kommentar i forhold til, hvad det er, der venter de her godt og vel 20.000 deltagere til Dana Cup 2023. Vi har jo en jubilæum. Der har jo gjort lidt ekstra ud af for eksempel åbningsceremonien. Der er paraden hele vejen op igennem byen. Der er en forkamp mellem et hold fra AGF. Det er en pigekamp i år. AGF mod Chivas over fra Mexico. Og der kommer til at ske en hel masse ting, også i vores eventområde. Men det bliver en fantastisk Dana Cup. Hvem skulle have troet, at vi kunne have lavet sådan en turnering i 40 år, da vi startede den her i 1982? Det er jo fantastisk. Men det er jo også i kraft af alle de fantastiske frivillige, vi har. Ikke bare i vores egen klub, men også rundt omkring i alle de samarbejdsklubber, vi har. Det er jo det, der holder det hele kørende, så det er fantastisk.
Det var jo sådan, at i 1982, der startede vi med 222 hold, og nu har vi jo nok, jeg tror, vi lander på omkring 1115 hold fra omkring 40 forskellige nationer, så det er jo helt vildt, at hele verden kommer til Hjørring. Jamen altså, jeg synes jo, at vi har en fantastisk turnering. Vi har en god, rutineret organisation. Mange af dem, som du snakker om, har været med i mange, mange år. Og det gør jo, at tingene fungerer. Altså, det fungerer med banerne. Som I kan se, så har vi en masse grønne græsbaner. Det er jo helt fantastisk samarbejde med kommunen også omkring baner. Men også omkring maden, omkring alle funktioner, omkring vores mastelt, lægetelt osv. Altså, det er jo helt utroligt, den organisation, vi har fået bygget op, og de frivillige mennesker, som hjælper til. Det er jo sådan lidt sjovt, fordi det er jo ligesom, de kommer hjem igen, altså kan man sige. Altså det er jo ligesom et venskab, der er bygget op igennem rigtig, rigtig mange år. Jeg tror jo, måske 75% af de hold, der kommer til Danekop, det er nogen, der kommer igen år efter år, eller i hvert fald klubberne. Og der er jo også traditioner, især i de norske klubber, som kommer med hele afdelingen. Der er nogle norske klubber, der kommer med 17 hold. Jeg synes jo, at de kommer jo fordi, at de godt kan lide at være i Danmark, og at det hele fungerer. Så derfor tror jeg, at de kommer igen. Så jeg tror, der er mange af byens borgere også, der kommer herned og kigger på alle de mange mennesker fra hele verden. Det er jo fantastisk at se, at hele verden kan samles omkring fodbold. Og det, ja, jamen det er helt unikt, synes jeg. Så det er jeg sikker på. De er i hvert fald meget velkommen til at komme ned og se, hvad der sker. Ja, og der er altså også rigtig mange, der har taget imod invitationen til at komme op på Nord Energi Arena her i dag for at se åbningsceremonien. Og nu kan vi se, at vi er godt i gang med at gå op ad Norgesvej derude. Og det kan måske være, at vi skal have en kommentar ude fra ruten herude. Hvem er det, vi skal se, Torben? Jamen, vi skal lige tale med Janelle Cordia, som har løbet efter optoget hele turen, og hun har mødt undervejs nogle folk fra Sydafrika. Hi, Janelle Cordia here at Danekop 2023, 40th year anniversary. We are now getting ready for the opening parade up to the stadium, and I'm standing here with a team from South Africa. And I'm standing with... Good afternoon, it's Brenda Sampson from Woodlands College in Boksburg in South Africa. Is it your first time here at Danekop? Yes, it is. It's our first time in Danekop. It's also our first overseas sports tour for our school. Why is it important for you all to come to tournaments like this? Being a new school that we are, we've been developing sport in our school for a long time now. And these particular boys that we are with are our sports and our top sportsmen within our school, but more importantly, there are top soccer players within our school, and they play in many different leagues back in South Africa. So they are the ones that were going to make a difference for us, and we've been working with them for a very, very long time. So they're all in one group, and we're very proud of having them here. As you can see, there's a lot of energy going on here, and I believe that they have a special little performance for us. Are you ready? Ja, der er jo ingen tvivl om, at de får en fantastisk uge her i Hjørring, de der unge sydafrikanere. Men Janelle, som nu følger optoget ude i fædrelandet ude, har jo været tidligt på benene her til morgen, hvor hun var klar til at tage imod de folk, der kom for at indskrive sig til årets Danekop. Hey, Danekop participants and supporters, we're standing here in check-in, where you have the opportunity to come and do your age control, get your team checked in to make sure everything's ready for the games tomorrow. You also have the opportunity to book a time for your team photo, and you pick up your 40th anniversary Danekop boot bag. We are nearly halfway done early in the morning here, and it's open until midnight tonight. So we hope that everybody gets in here and is ready for tomorrow, and we hope that everyone has settled in and is ready to kick off the tournament. Janelle Cordia er anfører på Fortunas hold i Kvindeligaen, og hun er ude og lave et stykke arbejde for sin klub og for sit hold, og det er hun ikke den eneste, der gør. Alle Fortuna-spillerne skal være med og være engageret i Danekop for at
manifestere, at de er interesseret i, at der kommer nogle skillinger ind til klubben, således at man kan drive et rigtig professionelt ligahold. Og det er, de får specielt også en rimelig socialt god oplevelse af alle de piger, der kommer fra flere steder i verden. Janelle er selv amerikaner, men hun tager imod mange andre, også amerikanere, og har den opgave, hun skal være anført sommersæsonen igen. Og her har vi altså billeder ude fra Oden igen. Så vidt jeg lige kan se, så er vi på Norgesvej. Nej, vi er kommet helt op på Solbakkevej. Vi er helt op på Solbakkevej. Ja, slutter, hvor Blåsjevej hedder det derovre. Yes. Solbakkevej er en parallelvej. Det her, det er Blåsjevej. Og her ser vi altså, der er et hold fra Litauen, der er et hold fra Makedonien. Og det er således, at i dag, eller i år, der er vi oppe på 37 nationer, alt i alt, til Danacup 2023. Derudover så er der 8 andre nationer, hvorfra der kommer dommere, så vi er altså op på 46 nationer, alt i alt, der deltager ved Danacup 2023. 1114 hold, og Torben, det er ikke helt rekord, men vi er tæt på, er det ikke rigtigt? Jo, der har været 30-40 hold tidligere, men det her, det er et meget, meget stort antal, og der er det specielle ved det i år, at rigtig mange af de her spillere, der kommer fra Norge, hvor de ellers kommer fra, de skal indkvarteres privat, eller slutter hvor indkvarteres på skoler, og hvor vi ellers har fundet indkvarteringspladser til dem. Og det har været noget af en opgave at få det hele til at gå op i en højere enhed. Men det er lykkedes, og nu er det ligesom, nu er man bare spændt på at komme ud og spille fodbold. Ja, ja, godt og vel 850 hold skal bo på skoler. Der er 30 skoler og 7 andre lokationer i spil i forhold til indkvartering, altså indkvartering gennem Danacup. Så er alle dem, der bor på hoteller. Så det er vel også noget, der giver en hel del rundt omkring i Vendsyssel til lidt omsætning, må man sige. Jo, men det er jo ikke til at opdrive et hotelværelse eller et sommerhus i Vendsyssel i den her uge 30. Og man kan sige, i Jørgen specielt har det givet en hel masse andre udfordringer og sjove løsninger på indkvarteringsopgaven. Der er nogen, der bor i en tidligere møbelforretning, som i mellemtiden har været et fitnesscenter. Der er nogen, der bor i en EDB-central, som er indrettet med gode senge og så videre, i stedet for hård isenkram. Fantasien har været i gang for at finde alle mulige former for indkvartering, som man kunne tage ordentligt imod de mange spillere. Og det er jo hele indkvarteringsdelen, men de her unge mennesker, de kommer til Jørgen for at spille fodbold. De skal spille fodbold på 67 baner rundt i Jørgen og rundt omkring Jørgen. Og det er således, at langt de fleste baner, de ligger her i Jørgen, men så er der et par områder uden for Jørgen, som der er kommet med på kortet igen. Er det ikke rent, Torben? Jo, altså det er jo svinget igennem årene, hvor man har plads og hvor man har behov for at spille kampene. Og i år har det flasket sig på den måde, at der er behov for at spille i Sindal også. Så der er nogen, der får en speciel oplevelse. Sindalboerne tager også imod nogle folk nu, og jamen, jeg talte med en lidt tidligere på dagen. Hun sagde, at det var en helt oplevelse at komme ind i toget fra Frederikshavn til Jørgen, fordi lige pludselig så blev det fyldt op i Sindal af glade fodboldspillere, som skulle til Jørgen. Mm. Ja, og vi skal spille 2822 kampe. Den første, der er i gang her, der står 0-0 mellem AGF og Chivas heroppe, men meget seværdig G17-kamp. Og der er jo altså som sagt hold fra 37 forskellige nationer. Og Janelle ude på ruten, hun forsøger at sådan lidt komme omkring, rundt omkring i verden. Og lige nu, der er hun kommet en tur til Frankrig. Hun har snakket med et fransk hold derude. Hi, we are back here again. Just visited South Africa, and now we are with a team from France. I'm standing here with, what's your name? My name is Oussama. And the club's name is? Pleurmel FC. We are from the northwest of France. Okay. Can you tell us a little bit about what you guys are looking forward to here at Danacup? Yes, first overall, it's the experience that is the most important for us. We want to the boys and girls to have the more fun, the most fun possible, and it's the only goal that we have on this tournament. That'll be fun. And you guys have a cheer? Yeah, of course. Yeah? Of course. They're going to show us a little bit of their pride. Ja, det var altså en flok glade franskmænd, og her kan vi se på ruten, at de er nået til USA.
Så vi er da kommet lidt ned i alfabetet nu. Det, der kommer til at ske, det er, at nu var det ikke længe, før man kommer ind i midtbyen af Hjørring. Og så er det, vi skal se, om de kan sno sig ned igennem Strømgade lidt senere på ruten. Nu har vi snakket indkvartering, og vi har snakket hvor mange kampe, og det er jo også noget med, at de skal have noget at spise. Det er en opgave for sig selv, Torben. Ja, og der har Danacup faktisk en specialitet. Vi laver alt maden selv. Det foregår på store, såkaldte gulaskanoner, som vi har i sin tid er erhvervet hos beredskabet. Og jamen, vi har en flok gode frivillige, som sørger for, at der kommer brænde på, så der er en korrekt varme i gryderne, i de store gryder, og de koger døgnet rundt næsten. Og jamen, det er fantastisk, at man kan lave mad ud på det, sådan en måde i så store mængder, og så samtidig have en velsmagende konsistens. Og for at få lidt facts på, så kan vi sige, at de næste dage, der skal der produceres godt og vel 250.000 måltider. Det vil sige, at det er omkring 65 tons mad, der kommer til at blive produceret nede i de her store køkkener. Og det er folk, der ved, hvad det er, de har med at gøre. Mange af dem, de har været med i mange, mange år. Hvordan er det sådan i forhold til den flok af frivillige, som der er med her til Danacup? Er der mange genganger, Torben? Du har været med i mange år, ved jeg. Ja, det bliver nogle år for mit vedkommende, men det er da også bestemt for de folk, der arbejder ude i køkkenet, som de jo efterhånden bliver en sådan sammentømret gruppe, der simpelthen ikke kan undvære det her. De havde to meget svære år, da vi måtte aflyse Danacup på grund af coronaen. Men nu er de rigtig, det er sket allerede sidste år, der kom de i gang igen, og de var på ved gryderne med det samme, og i år er de så helt oppe på mærkerne. Nu er der gang i det hele. Nu føler man, at man er tilbage i den gamle, gode Danacup-gænge, således at vores gæster fra ja, hele verden, de får en god oplevelse, når de er her. Nu er det ikke fordi, du og jeg, vi er madanmeldere, Torben, men vi har jo været nede og fået lidt af kalkungryden, og vi kan i hvert fald sige, at det er ganske, ganske fornuftig god mad, man får. Der skal også noget til, når man skal spille 2.822 kampe, og den første, den er altså som sagt i gang heroppe, og det er således, at Chivas fra Mexico faktisk har bragt sig foran 1-0 foran AGF for Aarhus med et stort jubelbrøl for tilskuerne. Ude på ruten, der kan I se, at nu er vi ved at være tømt nede på Thomas Morgelsvej. Det vil sige, at alle er kommet igennem. Og jeg ved, at Janelle har fået fat i nogle makedonere derude. Here at Danacup 2023, we have over 1,100 different teams and 37 different nations. And I'm standing here with a team from Macedonia, and we're going to talk with... Dorian Bashiri, FCS. Is it your first time here at Danacup? Yes, it is. What are you looking forward to most here? We have been preparing over a month here in Macedonia, and we've been very excited to come in Denmark to compete with the other teams, and I think we have a good chance of winning. Good. And we also have, you're from the older team, which age group is that? 2007. You guys were here last year, yeah? Yes, we also participated last year. What is one of your favorite memories from last year? Well, the games were very exciting, and overall the whole atmosphere is very great. Are you ready for your second here, and how do you guys think you're going to do? We think we're going to win, of course. We are very confident. Perfect. Thanks, and good luck, you all. Thank you. Ja, og i mellemtiden er det blevet set 1-0 her på Nordenergi Arena. Det er Chivas, der har scoret, og så AGF er kommet bagefter. Og den kamp, vi ser nu her på Nordenergi Arena, som I måske får et glimt af lidt senere i udsendelsen, det er en opvisningskamp. Den tæller ikke med i turneringen, men det er fantastisk måde at se den fodbold, som de her piger, 17-årige piger, spiller. De er meget elegante, de mexicanske piger. Aarhus-pigerne er meget robuste, ser det ud til, og det ser ud til elegancen lige i øjeblikket klarer styrken. Og i mellemtiden, så kan jeg se, at vi er kommet ned i Strømgade. Og det er noget helt specielt, at de skal igennem Strømgade i år, Torben. Kan du ikke lige forklare, hvad der foregår dernede nu? Jamen, det er jo her, man har været meget ængstelig eller nervøs, kan det, hvad du vil, på, hvordan kommer vi igennem Strømgade. Byen har jo gennemgået en hel del forandringer, som man kan se på billederne, at der er lavet en speciel vandløb, der strømmer ned igennem Strømgade. Og
gaden blev en del smallere, så vi tænkte på, at kunne vide, om det her optog kan komme ordentligt igennem det. Men indtil videre ser det da meget fint ud, og det er helt klart, at Jammerbugtgarden sørger for, at man kommer godt frem i systemet her. Og nu er det spændende at se, hvor mange af spillerne undervejs, der får lyst til at tage et fodbad. Men der er ikke håndklæder med på turen, så lad os håbe, at de vælger at komme tørskoet igen, uden at lave alt for meget ravase med at hoppe i vandet. Og i baggrunden, der kan vi jo se en af kirkerne. Og det er jo således, at alle deltagerne, de har jo lige været igennem det område, det højeste punkt på Hjørring, jo, hvor man jo i tidens morgen jo placerer kirkerne. Og det er jo således, at der er tre kirker i Hjørring. Sankt Katrine, Sankt Hans og Sankt Olaj. Og det, der er helt specielt, det er, at de ligger lige ved siden af hinanden, så alle deltagerne kommer forbi og ser lidt jørgensisk kirkehistorie også på vejen her. Men det ser nu ud til, at de finder ud af at strømme ned gennem Strømgade på en fornuftig måde. De kan godt finde ud af at få sig snævret ind, ser det ud til. Jeg kunne godt forestille mig, at de er så seriøse nu, går og tænker på, at de skal spille fodbold i morgen. Og derfor skal de ikke risikere noget med at falde i vandet. Nej, det er nok rigtigt. Det kan de vente med til i morgen. Ja, lige præcis. De allerførste, vi faktisk så lige efter Jammerbugt Garden, det var jo faktisk en flok dommere. Det var ikke alle dommeren, kan jeg så sige. Der er nemlig alt i alt lige omkring 350 dommere. Rigtig, rigtig mange af dem, de kommer fra Tyskland. De laver simpelthen en tur ud af det, og sørger for at lægge noget uddannelse ind i deres ophold her også. Så de har jo mulighed for, når det er, vi kommer til de afgørende kampe, at træne det her med at dømme med linjedommer. Så der er der en hel masse tyske dommer, men også danske dommer og svenske og norske, som tager det her som en fast tur. Ja, man må sige, at Danakop er jo lettere privilegeret med hensyn til at skaffe dommere til den her store turnering, fordi der skal bruges mange til de mange kampe, der skal spilles. Og der er etableret et godt samarbejde med en tysk dommerchef dernede, som kommer med unge mennesker, der skal videreuddannelse. Så man har faktisk en skoleuge, mens man er i Danakop, og man har selvfølgelig også en hyggeuge. Så der er mange ting, der kan forenes i en god ting. Men det handler jo om at spille fodbold, og det hørte vi også den makedonske lille gut, der han sagde, jamen vi regner med at vinde, og det er jo således, at når det er, vi kommer frem til fredag lørdag stykker, så bliver der spillet finaler. Man skal cirka igennem 7-8 kampe for at så komme helt frem til en finale i de enkelte rækker. Der er 19 rækker alt i alt, så det vil sige, at der er altså 19 store pokaler, der skal spilles om. Alt i alt, så er der 1520 medaljer, der skal deles ud. 133 pokaler, alt i alt. Så der er altså noget at spille om derude. Når man ikke spiller fodbold, så er der en hel masse andre ting, som man kan foretage sig. Og det er således, at hele det her uden om Danakop, det har fået et gevaldigt løft i år. Vi skal prøve at høre lidt fra Michael Vendelbo, der er eventchef på Danakop, om hvad der kommer til at ske på eventområdet. Velkommen til vinterområdet under Danakop 2023. Vi har 2600 kvadratmeter herinde med bare fun and games. Der er street food, der er leg, der er salg, der er bolde, der er spil, der er konkurrencer, der er e-sport. Der er alt muligt, når de ikke spiller fodbold her under Danakop. Men kom, lad os gå ind og kigge på det. En af de ting, vi er særlig stolte af ved Danakop i år, det er vores e-sport-telt Dana E-Cup. Her har vi nemlig, fordi vi har 40 års jubilæum, inviteret den danske FIFA-landstræner Dennis Nordenbøl. Han kommer her onsdag til fredag. Det er ikke det eneste. Den nykårede verdensmester, Anders Varegang, som jo er fra Hjørring. Ham kan du spille mod her tirsdag og onsdag. Beat a pro. Se om du kan score mål mod ham. Og her har vi Biotex. De er altså med en mudderboldbane. Her kan du spille mudderbold med alle dine holdkammerater. Eller nogle nye venner, du har fået. Så kan du komme ind her, få en t-shirt på, spille fodbold ind i mudderet. Og så over bagefter, så kan du komme i bad og få vasket helt af og vaske dine t-shirts over ved Biotex. Det bliver sjovt. Som noget helt nyt, så har vi lavet Danakop Fun Park. Det er 10.000 kvadratmeter stort område her bag mig, hvor der er alt muligt. Der er bordfodbold, der er airtrack, der er techballbord, der er goalstation, der er, hvor du kan hoppe lige så højt som Ronaldo her ind. Der er stort mål, der er dartskive, der er alt muligt. Og der er konkurrencer, der er 4-5 konkurrencer hver eneste dag. Vi har over 700 præmier, vi skal have uddelt til dig. Bare kom herover. Danakop Fun Park. Der er 10 meter hernede fra, så er det dig. Ja, det er lige
10 meter længere ned. Lige der ved den lige streg. Det er derfra, og så der er nogen, der har kridt op for mig, kan jeg sige. Det her, det er det, vi kalder Bazargaden. Her er 17 food trucks, og der er alt muligt. Der er mad helt over fra Asien med krydderier, og helt over til USA over i vest med burger. Der er helt ned sydfra med saft og kraft. Og så helt op i det nordiske køkken, som vi kender med flæskestegsburger og alt muligt. Og alt muligt derimellem. 17 food trucks ned ad Bazargaden her. Der er sådan noget for enhver smag. Og her står egentlig et af salgsteltene. Der er 2.000 kvadratmeter salgstelt. Og her kan du så købe alt. Her er 4.000 festivalstole. Jeg ved, der er trækvogn dernede, og der er gelblaster og vandpistoler og tandpasta, og jeg skal komme efter dig. Alt, hvad hjertet begærer i de her 2.000 kvadratmeter salgstelt. Og inde i sportsmaster-teltet, der er alt i sportsudstyr. Bolde, fodboldstøvler, t-shirts, selvfølgelig Danicop-t-shirts. Og du kan også få trykt din egen jubilæums-sweatshirt lige herovre. Så kom ind i sportsmaster-teltet. Ja, der skal nok være en hel del, der tager på telttur her i ugens løb. Og de seneste år, hvor det her eventområde har udviklet sig, der er der rigtig meget god handel, som smitter af på hele byen. Fordi det er ikke kun i Danakop-området, der bliver handlet. Hvis man går op der, hvor de passerer nu i Jørgens Midtby nede ad Østergade, så er der også rigtig mange besøg i butikkerne i Jørgen. Så som sådan er, kan man sige, at Danakop er en god ting for hele byen. Både op midt i byen, og så ned i Danakop-området. Ja, faktisk, så blev der lavet en opgørelse i 2015, hvor der var små 1.000 hold. Og den samlede omsætning, den blev opgjort til godt og vel 180 millioner. Og med lidt inflation og flere hold, jamen, så vil et godt stykke på den anden side af 200 millioner, som Danakop genererer alt i alt. Så det er en kæmpe event. Danmarks største sportsevent. Vi er ved at være vidne til, at vi skal åbne nu her i aften. Det er således, at Fortuna Hjørring kan jo ikke arrangere alt det her helt selv. Der er en masse samarbejdsklubber derude. Der er ca. 1.500 frivillige tilknyttet Fortuna, og så er der altså en masse klubber, der også har deres egen frivillige derude. Og der er også en hel masse partnere, som støtter op og på den ene måde enten sponsorerer eller er partner på Danakop. Vi har lige kigget på det her store eventområde, der er 26.000 kvadratmeter. Og der er der nogle partnere som f.eks. Nintendo, e-sport, A-Z, Joe & Juice og Royal Unibrew, som er nogle af de helt store partnere. Og hvis vi skal kigge på nogle hovedpartnere i forhold til Danakop, altså nogle af de partnere, som der ligesom virkelig spytter i kassen, så er det Sportsmaster, det er Nike, det er Nord Energi, det er Biotech, det er Bambusa. Så uden alle de her partnere, uden den her støtte fra byen i det hele taget, så ville det være meget, meget svært at arrangere en event som Danakop. Ja, og det smitter af på hele byen, som du nævnte, så havde vi en god undersøgelse for en 5-6 år siden, som viste, at der blev lagt en frygtelig masse penge i byen, både i Danakop-ugen og så efterfølgende. Og det vi fik at vide dengang, at en uvillig organisation, der undersøgte den der sag, det var, at det skabte adskillige over 200 helårsjob i Jørgen-området. Så det er en god ting, som byen og Danakop kan arbejde sammen om. Og fra det lokale i Jørgen, så skal vi igen ud i den store verden. Vi ved, at Janelle, hun er ivrig derude. Hun har fået fat i et hold fra Georgien. Now we are over visiting a team from Georgia, and I'm standing here with Nodart Ogonidze. And? Anton Kartelishvili. Tell me a little bit about the club. So our team called Iberia, and we've been here for 11 years. Yeah. And this is your second year here, right? Yeah, I've been here for in 2018, but with another team. Okay. For Iberia, it's my first time here. Tell me a little bit about your experience before. Experience was brilliant. I really love Dania, and thank you for everything for 2018 and 2023. And this is your first year here, yeah? What are you looking forward to most? So we are looking forward to win, of course, and we are very motivated and we have a very good feeling to win this cup. Okay. And do you guys have some kind of cheer or some, show me some team spirit? Are you ready for that? Iberias, go match! Yes! Go match! Yes! De entusiastiske spillere fra Georgien er nogen, vi har kendt igen rigtig mange år.
De er kommet her meget trofast, og de har altid været med til at skabe kolorit på Danacup. Og de investerer noget, når de skal herop. De kører i bus fra Georgien. Og det tager, jeg tror, det tager 3-4 døgn for at køre hele vejen op. Og jeg må sige, at den bus, de plejer at komme i, det er ikke en luksusbus. Så det er... Ja, vi har oplevet busser, der har haft en stok som gearstang, så et eller andet sjovt har der altid været i det. Og de koser sig eller glæder sig, når de er her, og vi får en gang imellem lov til at smage nogle specielle georgiske retter. Så det er den ting, der skaber noget liv omkring og noget glæde ved Danacup, at man lærer også noget om hinandens kultur. Fordi der er ingen tvivl om, at georgierne også er glade for dansk kultur. Og du har simpelthen lært så meget kultur, så du simpelthen ikke siger hygger sig, men du siger koser sig, fordi der har været så mange norske hold til Danacup gennem årene. Det er jo suverænt det største land, og i år sætter Norge faktisk rekord med 787 hold fra Norge. Det er jo helt imponerende. Og det vi lige ser nu, det er jo svenskerne. De er kommet ned gennem Strømgade. Det er også et af de store lande, der er 47 svenske hold. Og det er også lidt nemmere at komme fra Sverige og Norge til Danacup, end det er at komme fra Georgien. Alt i alt er vi altså oppe på 1114 hold. Det, der er lidt specielt i år, det er, at der er knap 100 danske hold. Det er temmelig mange. Der er 26 mexicanske hold, og det er jo noget med, at der er et rigtig godt samarbejde med nogle mexicanske klubber. Vi har lige haft Chivas på banen her, og det er også noget med, du har været oppe og besøgt dem en gang, Torben. Jamen, vi har været i forbindelse med noget konvent i USA, har man fortsat turen til Mexico for at lave propaganda for Danacup. Og der har vi nogle rigtig gode agenter over, som sørger for, at der kommer mexicanske spillere hertil. For der er ingen tvivl om, at mexicansk fodbold er meget underholdende. Det er noget, alle de andre hold, de meget gerne vil spille mod mexikanerne. Og det er sjovt for holdene. Og det er lige så sjovt for tilskuerne, der er sammen som de baner. Og det bedste, der kan ske, det er faktisk, at nu har vi lige set Chivas spil her mod AGF. Og det, der kunne være dejligt, det var så at se Chivas i en finale, når vi går frem til lørdag. Yes. Og med 1114 hold, jamen, og fra 37 forskellige nationer, så kommer man jo mange forskellige steder fra. Vi har været i Georgien, vi har været i den tur i Sydafrika, Frankrig, Makedonien. Men vi har også nogen inden for rigsfællesskabet. Der har både været færøske hold, men der er også et hold fra Grønland i år, og dem har Janelle fanget derude. We are now here with a team from Greenland, and I'm standing here with... Titak. And? Maiken. And what team do you guys play for? I Nietrus. Is it your first time here at Danacup? Yes. What are you guys looking forward to on your trip here? To win. And have fun. Yes. Outside of playing football, what do you guys think you're going to do while you're here at the tournament? What? When you're not playing football, what are you guys going to do when you're here at the tournament? For Summerland. Swim. Just have fun. Yes. With my teammates. Perfect. Do you guys have a camp? A camp song? Yeah, a cheer? Or a... Yeah? Can we hear it? Yeah. Ja, grønlænderne ser frem til en oplevelse i uge, men jeg kan også forestille mig, at de har lyst til at aflægge en af deres hjemmefrakommende spillere et besøg. Fordi Fortuna har jo en grønlandsk spiller, Asi Kleis Bertelsen, som har spillet på vores, altså spiller på vores ligahold. Og det skulle undre mig meget, hvis ikke Asi går ud og har en snak med alle de her søde unge piger. Så hun er et idol i Grønland. Alle ser op til hende, og jeg tror garanteret, at hun er årsag til, at der kommer flere grønlandske hold i år. Det er der ingen tvivl om. Vi har været omkring rigtig meget i forbindelse med logistikken ved at arrangere så stort et event som Danacup. Bare det at komme til Danacup er jo et kæmpestort arbejde i sig selv. Nu snakker vi om georgierne før. Men rigtig mange af de her hold, de skal jo afhentes ved lufthavne, ved færger. Der har været alt i alt 8.538 afhentninger i løbet af de sidste par dage her. Og det er noget med... Der får de også en særlig service, Torben, og det er også noget med de her piger, der spiller i Fortuna, de har en opgave der i forhold til at være busguider.
Det er korrekt. Der skal nogle folk med til at tage imod de mennesker, der kommer ind med færgerne i Hirtshals og Frederikshavn, og folk, der kommer med tog et eller andet sted. Det er nu ikke så mange nu om dagen. Det er færgerne primært, fordi det er som Michael har sagt, Carsten har sagt, at jeg er med nordmænd, og de er med færgerne til Hirtshals og Frederikshavn, og der har vi en frygtelig masse busser, der kører ned og tager imod, og der er guiderne er med, og det er jo det er vores medlemmer, vores unge medlemmer, der yder noget i den forbindelse, så er det jo en meget, meget fin og hjertelig modtagelse, at de får de kære nordmænd. Og så ved jeg da også, at mange af de her piger, uge 16, uge 17, uge 18 piger, som der henter de her forskellige hold derude, de får jo også allerede på det tidspunkt skabt nogle forskellige connections til både drenge- og pigerhold. Her på Nord Energi Arena, der er vi nu ved at være klar til at modtage holdene. Det er jo således, at de kommer ind på stadion, og så kommer de til at stille op i rækkevis efter land, og kommer altså til at så overvære hele åbningsceremonien og velkomsten op fra Søren Smalbro ude fra banen. Lige nu kan jeg se, at vi har nogle sydafrikanere og nogle tyskere, som går ned igennem Østergade. Er det ikke rigtigt, Torben? Er det ikke Østergade, vi er fat i her? Jo, det, så vidt jeg kan se, så er det Østergade. Jeg tror, det er midten af Østergade, de er cirka oppe omkring Bøvens. Og så er du ikke langt tilbage, inden de er ned på Nord Energi Arena. Og som folk er begyndt at rejse lidt op i stolene for at se, hvornår de nu kommer ind. For indgangen, der er sat noget gitter ned, så lidt som man kom ned fra indgangen der ned mod Jørgen Gymnasium. Og som I kan se på billederne her, så stiger man spændt ud af det, fordi det er et eller andet, men når den der garden, den kommer ind med fuld musik der, så er festen også kommet ind på Nord Energi Arena. Og der er i hvert fald ingen tvivl om, at der nok skal blive masser af folk her på Nord Energi Arena. Som Torben sagde, 16.000 tilskuere der plads til på det nye Nord Energi Arena, som blev indviet her for nogle år siden, efter det gamle Jørgen Stadion blev nedrevet. Men det er fine forhold, der møder spillerne, både her på Nord Energi Arena, men også ude på de 67 baner. Det kan godt være, at det ikke er alle, der har været glad for regn, men det har man været i Jørgen. Det har vi været i forhold til, at det er rigtig godt for banerne. Så det er top trimmede 67 fodboldbaner, der står derude. Janelle, hun har fået fat i endnu et hold derude. Skal vi ud i marken en gang til? Now we're a little bit farther back in the alphabet with Sweden, and I'm standing here with Vincent. And where are you guys from? Malmö, Sweden. Is this your first time here at Dana Cup? What? Is it your first time here at Dana Cup? Yes. Yeah. What are you guys looking forward to? Play games and find some females. Ah. Do you guys have a camp pro? Cheer that I can hear. Yeah. Vi elsker Sverige! Ja, den svenske gutter, han fik det sagt på en rigtig, rigtig fin måde. Det handler jo om at spille fodbold, men måske også at knytte nogle venskaber, både på tværs af nationer, kulturer, men måske også på tværs af køn. Så der skal nok blive fest i gaderne her i Jørgen de næste dage. Altså, vi er cirka 22.000 deltagere. Og det vil sige, at når vi så ligesom har deltagere, så er der også en hel masse familier, der rejser med. Hvor mange er vi oppe på der, Torben? Jamen, jeg vil tro, det ligger omkring 50.000. Det er ikke noget, vi har noget eksakt tal på. Vi kan jo registrere, så er deltagerne så stillet op. Men vi ved fra de undersøgelser, der blev lavet, at der følger en masse mennesker med. Og når de først har lært Nordjylland at kende, så kommer de igen år efter år, og de kommer til Dana Cup år efter år, og de indlogerer sig i sommerhusene ved kysten her. Og det er jo en stor, god og indsprøjtning på den måde for i regionen. Og de 67 baner, som vi snakker om før, jamen de ligger jo ude rundt omkring Jørgen. Langt de fleste ligger i Jørgen. Men det skal jo gerne være smidigt for alle de her deltagere at komme rundt. Så der er alt i alt 51 rutebusser, der er sat ind til, at man kan komme mellem de enkelte anlæg, skolerne, så man smidigt og uden problemer kan komme rundt og, hvad hedder det, og spille sine kampe og komme tilbage og spise måltider inde i Vendia Park igen. Og tilbage til måltiderne her, vi snakkede om før, det var lige omkring en kvart million måltider, der skal produceres. Der er for eksempel også
1400 kilo kylling, 15.100 kyllingfileter, der er ja, cirka 2 tons spidskål og cirka 3 tons gulerødder, som der skal fortæres de næste dage her. Så det er godt, der er nogen, der har styr på det her med at disponere. Ja, som vi kan bemærke af den her menuplan, du nævner her, så er der ikke svinekød, men og det har man valgt at undlade, fordi der er nationer eller mennesker, deltager, som ikke spiser svinekød. Så derfor hopper man over det, og det er primært kylling, man bruger, og det er oksekød. Så, men vi er i den heldige situation, at de mange deltager, vi har, som vi så for øvrigt også sørger for at servere allergimad overfor, de er udtrykket meget stor tilfredshed med den mad, de får på denne kop. Så det er også et godt plus for, når vi skal ud og sælge Danakop. Vi ved, at andre kops i andre lande, de har en anden madpolitik. De laver ikke maden selv. De får den leveret, indpakket og så videre. Tørkost i nogle tilfælde. Og her får man altså et gedigent og fyldigt måltid hver dag. Og her på Nord Energi Arena, der kan vi høre, at DJ'en, han er ved at skrue godt op for musikken. Og det betyder, at nu nærmer vi os altså. Nu var det måske ikke så længe, før vi ser de første hold inde på Nord Energi Arena. Men Janelle, hun er stadigvæk godt i gang derude. Hun har fået fat i et hold fra Malaysia. Now we're standing here with a team from Malaysia, and I'm standing with? Eden. What is your team name? KOS. And what are you guys looking forward to most here at Dana Cup? I think mostly just, you know, having fun, having a good time with the team, of course winning, yeah, and trying our best. Okay. What do you feel like you guys can get out of this experience where you're traveling together and playing in these games, staying together? What do you think about that? Yeah, making friends, team bonding, of course, because we don't know all of our teammates that much. Yeah. So I feel like traveling together, playing together, you know, really creates like a family between us, and yeah, I think that's really nice. Perfect. Do you guys have some kind of cheer that we can hear? A cheer? Yeah? Okay, one, two, three. Oh yeah, we guys, have like. One, two, three, Malaysia. Yeah, that's also one, good. Two, three, you ready? Okay, yeah, 1, 2, 3, Malaysia. Okay. Everybody, 1, 2, 3, Malaysia. Are you ready? Yeah. Okay. 1, 2, 3, Malaysia! Hvis der er nogen, der undrer sig over, at Janelle kan følge med hele vejen ud, så kan vi bare sige, at Janelle er førsteholdsspiller, og hun har brugt ugen her til at træne sin kondition inden turneringen. Den begynder om 14 dage, 3 uger, så hun har undladt at træne. Det har Fortuna-pigerne, som deltager her i Danakop, træner i øvrigt ikke i den her uge. De har noget selvtræning osv., men de bruger alle kræfterne, de lader op ved at lave et stykke arbejde her i Danakop. Og Janelle, som man kan se her, jamen, hun løber rigtig rundt. Det er rigtigt. Janelle er der ikke så mange, der løber fra. Men nu kan vi se, at nu har vi fået et billede af, at Jammerbugt Garden, de er på vej ind på Nord Energi Arena. Det betyder altså, at nu skal vi til at byde velkommen til alle de her forskellige nationer, der stiller op i Danakop 2023. Forrest har vi altså Jammerbugt Garden, så har vi Danakop-fanen, og så har vi altså en hel masse dommere, som der er forrest i optoget. Vi har været omkring nogle af nationerne. Vi kan ligesom prøve at nævne nogle af dem, så vi skal byde velkommen her på Nord Energi Arena. Vi skal både omkring Bangladesh, Brasilien, Canada, England, Færøerne, Ghana, Guatemala, Indien, Jordan, Kosovo, Libanon, Makedonien, Malaysia, som vi lige hørt fra, Malta, Palæstina, Polen, Rumænien, Skotland, Senegal, Ukraine og USA og Venezuela, så for bare at nævne nogle af dem. Og det første land, vi kommer til at stifte bekendtskab med, de kommer jo i alfabetisk rækkefølge, det bliver Bangladesh. Hvor mange hold kommer der fra Bangladesh? Er du opdateret på det? Nej, ikke 100% på Bangladesh. De er et hold, der går ind under andre nationer. jeg vil tro, det er en 3-4 hold, der kommer fra Bangladesh. Det er ikke de store, men det er dejligt, at de er med. Det er dejligt, at alle er med. Men altså, som vi vil se her i optoget, når de kommer ind på stadion eller på Nord Energi Arena, så er det jo altså Norge, der præger det der. Og derfor er Norge også blevet placeret bag, selvom de måske ikke er helt rigtige i rækkefølgen alfabetisk. Så for at man skal have lidt
afvik, så har man valgt at lade nordmændene gå sidst ind. Og her har vi de søde spillere fra Bangladesh. Det ser ud til at være nogle unge knejder. Og så der kommer der en masse brasilianere. Det er et af de store datacup-lande. Der har altid været mange hold med fra Brasilien. Og de hold, der har været med, har altid skabt en masse opmærksomhed omkring sig, fordi de spiller jo noget fantastisk fodbold. Er du opdateret på, hvor mange brasilianske hold der er? Jamen, jeg mener, det er omkring 12-13 stykker og så videre. Og Brasilien er, som du siger, det er et af de lande, vi har haft meget gode relationer til i mange år. Vi har 3-4 agenter, der arbejder på Brasilien og kommer med holdene. Og det er hold, når de kommer ned fra Sydamerika, så vil de have noget ud af de penge, de investerer i rejsen til Skandinavien. Så de har, når de kommer her, meget ofte været på god til at komme i Göteborg. De er her hos os, og så skal de videre til Norge komme, når den her turnering er forbi. Men det er virkelig hold, og du kan jo se, nu kommer Canada også på banen, så der er en rig afveksling lige i øjeblikket mellem nationerne. Canada, som jo også deltager i VM i kvindefodbold i øjeblikket i Australien og New Zealand, og er en af dem, som måske kan være en outsider til VM-titlen i år. Så kan vi se, at der er faktisk også nogle danske piger og drenge, der er gået med optoget. Det kan måske både være nogle lokale, men også nogle, der rejser udefra. I år har vi jo relativt mange danske hold med. Det er jo fantastisk, at i år så er det ligesom, der er kommet flere danske hold. Og det er taget sammen til, at der er 97 danske hold, og det er vi mere end nogenlunde tilfredse med. Det er vi faktisk glade for, og vi synes, at det er en god mulighed for danske hold også at skifte bekendtskab med international fodbold ved at komme her til Jørgen og så møde hold fra alle de steder i verden, hvor det nu kommer. Og nogle af dem er jo selvfølgelig lokale. Hvis du spiller i Fortuna, så er du naturligvis med i Dana Cup. Også selv om de her Fortuna-piger, som spiller på alle de her Fortuna-hold, de ikke kun skal spille fodbold den her uge, de skal altså også hjælpe med forskellige opgaver. Og hvordan er det er? Hvordan får man det hele til at gå op i en høj enhed? Jo, der bliver taget hensyn til, at pigerne skal spille fodbold, for det er jo det, de gerne vil. Og derfor er det vagterne, og det er specielt omkring køkkenområdet, med servering og bære mad ind og bære beskidte tallerkener ud og så videre. Og der ligger man deres vagter således, at de kan tage fri i de perioder, hvor de skal på banen og spille fodbold. Så det går op i en højere enhed, således at man har både en god social uge og en god sportslig uge. Og så sover man hele næste uge? Man tager nok en uge, mens på køjen, men man har heller ikke tid til mere, fordi det er klart, at når den her uge den er overstået, så skal de i gang med at træne og så være klar til turneringen, der starter her i august. Og hvis vi ser ned på planen nu, så er vi vist nået frem til nogle færinge. Det er faktisk stadigvæk et dansk hold, kan jeg se. Det er de lokale drenge fra Skibsbjørn Idrætsforening. Ja. Som jo også er en af samarbejdsklubberne. Det er jo en af vores rigtig gode samarbejdsklubber. De tager sig af planeanlægget ude i Skibsbyhøjen, hvor der spilles en delkamp. Og ja, de har sket aktiviteter derude den her uge, for os deltagerne, der kommer derud, skal føle sig velkomne. Så det er godt islet, og det er skønt, at når lokale de er med på banen. Men nu, som du siger, når det er det engelske flag, der er på vej ind. Jeg ville lige troede, det var ferien, men det er det engelske, der er kommet foran. Det er England, ja. Som vi jo skal møde til VM her på fredag. Et spændende kamp. Ja, det er det. Danmark var jo så heldig eller så dygtig, at de vandt den første kamp over Kina i VM nede i Australien. Og nu møder de englænder, som sagt, det er en stor mundfuld, og det er nok måske mere, end de kan gabe over, men man kan godt undre de danske spillere og Lars Søndergaard, at de får et godt resultat mod England også, så de er klar til den sidste kamp mod Haiti. Og vinder de den også, ligesom de gjorde over Kina, så har de 4 point, og så er de nummer 2 i rækken, og så er de videre i spillet. Og det er jo således, der er jo ikke udtaget nogen Fortuna-piger, nuværende Fortuna-piger, til VM-holdet. Men der er masser af de piger på holdet, som der har været omkring Fortuna på et tidspunkt. Jo, men det er jo det, vi ser, når de udtager et landshold, at så kan vi kende adskillige af de piger, der er på holdet, fordi de har været i Fortuna i kortere eller længere tid. Og det, ja, vi har sådan en som Brun, og ja,
Ja, der er skille, som er, dem får besøg af hele tiden igen, fordi de har åbenbart haft så god en oplevelse i Fortuna, at de vil op og hilse på os, så lige snart de har sommerferie eller et eller andet, så får dem på besøg. Og det er jo noget, der glæder i en klub som Fortuna, at de gode spillere, som er i nogle af Europas store klubber i Frankrig og i Spanien og i England, at de vender tilbage. Og det var vist en flok georgier, som havde det helt store flag med, som vi lige så her. Og nu er det altså vores grønlandske venner, der er kommet ind på plænen. Jeg kan se, at det ikke kun er pigehold, de med. De har altså også et drengehold med op fra Grønland. Og der er rigtig mange af dem, der er interesseret i at komme i fjernsynet, kan man se her. Ja, de har fest. De har en fest, de her. Og de bidrager til festen ved at udstille sig selv. Og det er jo fantastisk, ikke? Man kan sidde og lige så stille og roligt og glæde sig over den entusiasme, de viser de her unge mennesker. Og imens så begynder planen altså sådan langsomt at blive fyldt op. Og det vi jo skal forestille os, det er, at når alle holdene er kommet ind på Nord Energi Arena, så er planen altså fuldstændig fyldt op med unge mennesker, som er klar til at skyde Danacup 2023 gang. Når det er, at vi er færdige med åbningsceremonien her, så skal alle de her unge mennesker hjem i seng, fordi allerede i morgen, så starter kampene, og det gør de tidligt. Ja, og det er jo sådan, her i mange år, der har vi ved åbningen af Danacup haft kunstnere, der kom underholdt og så videre. Men det var lige før, at spillerne bare kunne gå ud af stadion her, inden at kunstnerne var begyndt at optræde. Så derfor er vi så gået over til igen at lave den her åbningskamp. Og det ser ud til, det kan holde på, men vi slutter jo også her allerede klokken 9, fordi som du siger, de skal alle sammen op og spille fodbold i morgen tidlig. Mm. Så det er jo det, de koncentrerer sig om. Og det er også således, at entusiasmen er jo temmelig stor. Vi har jo snakket med alle de her hold her. De går jo alle sammen efter at vinde. Det er nok ikke alle sammen, der har lige stor chance for os at vinde turneringen, fordi der er jo så nogle af rækkerne, hvor der er en 70-80-90 hold med, så der er mange kampe, før man står heroppe i finalen på Nord Energi Arena. Nu skal vi høre en flok skotter, om de også har tænkt sig at vinde Danacup 2023. With a team from Scotland, and I'm talking with Mission Bitte. Yeah, is this this is your first year here? Our first year here, but New Battle comes here every year as a annual thing. So it's our first year, but I'm really enjoying it. It's really good. How many years has the club been here? So 18 years. 18 years. So 18 years in a row consistently came. How have you guys fared in the tournament? Fair. Mm? Like how have you performed in earlier years? We got to the quarterfinals last year. Quarterfinals. Eight times we've topped the group. So that's pretty good consistently. Last year we topped the group. So it's been a pretty consistent run we've had all through the years. And what are you guys expecting this year? Top of the group. Top of the group as usual. Outside of the pitch, what do you think you're going to get out of the tournament here? Just a lot of experiences, meeting new friends. We've already met a new friend. John brings us every year. You guys are talking about John, yeah? John brings us every year. John! Can we hear a little bit about your story? You've brought the club every year. Podansk or Poingersk? No, we have come since 2005. This is our 18th year at Danacup, and we will come back for as long as we can. It's great. Good luck in the tournament. Thank you. Ja, og det var altså en flok skotter, som vi havde i billedet her. Hvor langt er vi så nået her på stadion? Jeg tror, hvis vi kom til Guatemala, og de her, de ser... Det er vist Guatemala, vi har fat i her, tror jeg. Med de hatte der, kunne det godt lige nå i den retning der. Så det passer også rimeligt med den siddel, vi har fået at gå efter. Og nu kan jeg altså se derude, at nu begynder der altså at være mange unge mennesker ude på plænen. Ja, England, Færøerne, Finland er blevet lined op derude. Og det er meget væsentligt at få dem lined op på en ordentlig måde, så de ikke træder hinanden ned, groft sagt. Men så er der ikke det her styr. Vi har prøvet nogle år, hvor vi ikke har fået dem lined ordentligt op, og det virker som kaos, og det vil vi altså ikke mere.
der er rigtig mange ting, der kan ende i kaos med så mange forskellige mennesker, som der er med her i Danakop. 22.000 deltagere, altså en cirka 10.000 medrejsende fans. Der er mange ting, der skal gå op i en høj enhed. Heldigvis så er der masser af rutine. Jette Andersen, som vi hørte før, har været med helt siden 1982. Poul Dahl var der en større artikel om her en anden dag, som også har været med siden 1982. Men Torben, kan du prøve at fortælle lidt om, hvordan var det, man kom på tanken om at så arrangere Danakop i Hjørring? Jo, men man har jo set andre steder, hvor man havde mindre fodboldturneringer. Jeg tror, man var blandt andet meget betaget af, at Varde præsterede godt med sådan nogle turneringer. Brande var det vist også. Og så tænkte man, det skal vi også prøve i Hjørring, men man havde behov for at lave noget, der kunne kreere nogle penge. Man havde jo klaret den tidligere med andespil og koncerter og ting og sager. Men hvorfor så ikke prøve at tjene nogle penge på det, man nu egentlig beskæftiger sig med til daglig? Derfor etablerede man den første Danakop, og det gjorde man i samarbejde med en svensker, som skulle hjælpe Danakop med at komme i gang. Det gjorde han egentlig også, og det var fint nok, at man havde gjort det samme hver mit år eller to, men så følte Danakop, at svenskeren fik for stor en andel af kagen på det tidspunkt. Derfor valgte man at gå egne veje og lave sit eget Danakop, og det gav lidt skærmysler, men det er noget, det er fortid, det er historie i dag. Nu kører det fantastisk. Og man startede altså helt fantastisk ud med 222 hold, der er tilbage i 1982. Og i 85, der røg man lynhurtigt op på 517 hold, fordi man begyndte at få nogle forskellige samarbejdspartnere, som kunne hjælpe med at skabe de her kontakter rundt omkring i verden, blandt andet i Norge, hvor man fik en fantastisk god samarbejdspartner. Ja, altså vi har et godt bureau i Grimsted, som hjælper os meget med at skaffe hold herned til, og vi har jo også rimelig gode, efter ganske få år, fik vi meget gode forbindelser til USA. Det var så noget, der fandt i god jord, at man havde amerikanere at spille imod, og interessen den var bredt sig ned til Sydamerika, Mellemamerika og ikke mindst til Mexico. Så det har udviklet sig sådan gradvist, og så de seneste år her har det så eksploderet nærmest. 1982 var til første år, og der er altså 40 års jubilæum i år, og det kan jo kun lade sig gøre, fordi der lige har været et par år, hvor der ikke var Danakop under corona. Ja, det var jo to triste år, vi gik som zombier, det har ikke rigtigvis været på tid til at gå med. Der var desværre også nogen, der fandt ud af, at man kunne godt lave en end at gå til Danakop, så de fandt nogle andre hobbies, men de er så nu her efter et par år vendt tilbage. Og jeg må sige, der har vi fået en fantastisk opbakning fra Sport Nordfonden, som har doneret en del midler til os, således vi kunne belønne de frivillige med ting og sager i år for eksempel. Der er vi ude med, at alle frivillige får t-shirts, som de skal arbejde, kan arbejde i og beholde selvfølgelig. Og sidste år, der var Sport Nordfonden også på banen med en donation, som skulle bruges til at lave en lederfest i en frivillighedsfest. Så det er fantastisk rygdækning, vi har fået på den måde. Og det, vi jo ser i billedet nu, det er en masse svenskere. Nogle af dem, som vi har lidt svært med at slå, når vi spiller fodbold, altså kvindefodbold, de er også med til VM i år. Som sagt, det allerstørste land, deltagende land, det er Norge. Og vi kan næsten ikke lave en åbningsceremoni, inden vi får en kommentar fra et norsk hold også. Janelle har fanget nogen derude på ruten. Hi, we are back standing here with one of our Norwegian teams, and I'm talking with... Ulrik! And which club is yours? Sandnes Ulf. Have you been to Danakop before? Yeah, I've been there 3 to 4 times. It's better. What brings you guys back every year? The football and the ladies. The ladies, huh? Of course. What are you guys expecting to, how are you expecting to do in the tournament this year? I'm expecting to play as good as we can and try to win as many matches as possible. Perfect. Good luck. Der er et eller andet med de der piger, de tiltrækker åbenbart norske gutter. Ja, sådan er det nok derude. Nu kan vi se, at svenskerne, de lige var kommet ind. Om lidt, altså nu er vi ved sådan at komme, altså Sverige var et af de større lande. Om lidt, så skal vi jo lidt mere sydpå til det de lande, som fik rigtig meget opmærksomhed sidste år. De spillede faktisk en af åbningskampene, den Ukraine.
Og det er jo fantastisk, der kommer hold også for Ukraine i den situation, vi har i øjeblikket i Ukraine. Jo, og det kan godt være vanskeligt for os at forstå, at de kan komme ud af Ukraine. Men de gør meget, at de skal ud af Ukraine, og så mærker der også en verden med fred og med godt samhørighed. Og der er en ting, der vi har lagt mærke til og vidne om, at de ukrainer, der kommer, de tager hjem igen. De vil hjem og hjælpe deres land. Man har åbenbart fået oparbejdet et god fædrelandshånd derude i Ukraine, så det kan man jo glæde sig over, samtidig med, at man er lidt bekymret for, hvad de er udsat for. Og så kan vi altså se en af de andre, eller tredje, fjerde, femte store lande, det er Tyskland. Der er altså 35 tyske hold, der deltager i år. Og altså også rigtig mange tyske dommere. Ja, tyskerne er jo på fjerdepladsen, hvad angår hold, og på førstepladsen, hvad angår dommere. Ja. Så det er et godt islet, vi får fra Tyskland. Og der er rigtig mange, der har deres mobiltelefoner med for at få i det her øjeblik, hvor man bliver klappet ind på stadion. Det er heller ikke hver dag, hvis man er en 14-15-årig, at man kommer ind på stadion, hvor der er 16.000 tilskuere, der kigger på en. Så det er klart, at det er noget, der giver lidt ekstra sus i maven. Ja, der ryger nogle selfies, ikke sådan det hedder. Så der er noget at sende hjem, og der er noget at have med hjem. Så man samler også på minder, når man er, selvom man er ganske ung. Det er ting og sager, man fordeler med de kredser, man nu færdes i derhjemme. Jamen, så udveksler man også, mens de er her, billeder med hinanden. Så det er jo en del af det sociale samvær i dag. Som I kan se nu, så har vores producent sendt sin drone i luften, så vi får et fantastisk overblik over, hvad det er, der sker på Nord Energi Arena. Vi var i en overgang inden på, at vi måske ikke kunne få dronen op, fordi det skulle have været faldskærmsudspring. Men så blev faldskærmsudspringet aflyst af anden grund, og nu er Johnny så gået til værs for at tage luftbilleder. Og mens vi er heroppe i luften og begynder at danne os et overblik over alle de her deltagere, der står ude på plænen, så har Janelle fået fat i et hold fra Rumænien. Team from Romania, and I'm talking with Andre. This is your second year here, yeah? Yes. How did the first one go? The first one went well. Our under 19 team went to the final. Sadly, they lost, but we're hoping that this year we may get to the final and come with a trophy home this year. What are you looking forward to most this year at the 40th anniversary? That we can prove that we are a good team, that we didn't come this far just for nothing. Do you guys have some kind of cheer? I've been hearing you a lot throughout this parade. Can you give me some of that? He is our cheerleader. Let's hear it. Show me what you got. Show. And chipping. Right. Romania! Romania! Ja, de her romanske drenge, de får også mulighed og lejlighed til at møde par piger hjemmefra, nemlig de to romanske spillere, landsholdsspillere, som spiller i Fortuna, Florentino Olar og Maria Fixay. Så det giver dem en ekstra oplevelse, når de er her, at de kan komme op og møde deres landsholdsspillere hjemmefra, møde dem her i Fortuna. Ja, og imens, så kan I se, nu er vi ved at komme ned til det ukrainske flag, som jeg lige... så vil jeg lige se, det er en tysk, stadigvæk. Det er jo bare, fordi det er gul og blå. Ja. Så tænker man, det er på Ukraine. Det er dyre Niederau. Ja. Det er en af de klubber, der har været så mange, mange år. De har været... de har ikke været der samtlige år, men det er ikke langt fra. Så det er en meget, meget, meget trofast klub sammen, slutter ned fra Tyskland. Og vi længes jo efter dem, hvis der skulle have været et år, hvor de faldes fra. De kommer hurtigt igen, og de har meget fanatiske ledere dernede, som absolut skal til Danakop. De samler på armbånd for hver år, de har været der og så videre. Ikke? Så det er, det er en klub, der er til at have med at gøre.
Og selvfølgelig så er det jo en ungdomsfodboldturnering, men der er jo også rigtig, rigtig mange ledere med. Gør man noget ekstraordinært for de her ledere i løbet af ugen, så de skal have det godt? Jamen, lederne er jo inviteret til et ledertræf, hvor de får lidt godt at spise og sammen med andre ledere i et internationalt forum, og hvor de også får lejlighed til at møde lokale mennesker, men det er mest deres kolleger fra andre klubber rundt om i Europa, de får at snakke med, og ja, fra hele verden, så det er sådan en rigtig hyggeaften her i ugen, tirsdag aften, og de har jo også nok at se til, fordi det kan jo ikke gå med noget nattesjov, fordi de skal ud og tage sig af deres børn næste morgen, og det er de faktisk utrolig gode til. Og som I kan se, så er der ved at være godt fyldt op ude på planen. Der er allerede godt gang i fællesskabet og godt gang i dialogerne på tværs af kulturer. Når det er, at vi har fået alle vores deltagere ind, så skal vi jo have den officielle åbningstale. Det er borgmester Søren Smalbro, som skal holde sin anden åbningstale. Er det ikke korrekt, Tom? Jo, det er anden gang Søren er på. Og så han bliver hjulpet, hvis vi skal kalde det, af en god fodboldspiller. Så det bliver lidt af en oplevelse for det at sætte i gang. Helt mindst for alle de norske spillere, som ser en af deres idoler på talerstolen her i Jørgen. Nemlig Dan Eggen. Ja. Og det er jo ikke den eneste store internationale fodboldprofil, der har åbnet Danne Cup gennem årene. Nej, det er i starten, eller de første mange år, der lykkedes det også at få en hel masse gode danske profiler hjem til den åbning. Vi har haft Peter Schmeichel blandt andre, som åbner. Men efterhånden så blev det mere og mere vanskeligt, at for de der spillere, som vi gerne vil have hjem, at få fri. De skulle gå i træning derhjemme i deres klubber, og så var der altså ikke tid til at smutte en tur til Jørgen. Men derfor, jamen, så er det da skønt, når vi så kan få, kan man sige, pensionerede fodboldspillere til at komme ned og sige goddag, og ordentligt købe en fodboldspiller, som har et fantastisk ry på i Danmark og i Norge. Vi har også afrikanske hold, der deltager i Danne Cup, og det er også altid noget af det, der skaber en hel masse kolorit med deres fantastiske måde at spille fodbold på. Der bliver gået til den derude, og de kommer med en masse kolorit. Og Janelle har fået fat i et hold fra Nigeria. Now we're back here with a team from Nigeria, and I'm standing here with Marilyn Peters. What's your club's name? Garden City Panthers from Nigeria. And how many teams do you have, and what age groups? Okay, we have two teams participating. One is the AS Roma Academy Nigeria, and one is the Garden City Panthers. So we're participating in the under 19 category with the Garden City Panthers, and under 15 category with the AS Roma Academy Nigeria. Nice. What are you guys looking forward to at Dana Cup? Actually, we're actually looking forward to see the boys participate and play, and also the competitions as well. Yeah. And you guys have a little bit of team spirit, some cheer or something? Yes. Let's hear it. Yes. Det er noget af en oplevelse, når vi får de afrikanske hold op, og det er ikke uden besvær, at de kommer op, fordi det har i mange år været rimelig vanskeligt at få visum til Danmark, når man kom fra Afrika. Men det ser ud til i år, at der er kommet gang i den igen, således vi har haft nogle gode ambassadefunktionærer, der har været behjælpelige med at få udstedt et visum, således at afrikanerne kunne komme op. Der har ikke været problemer med, at afrikanerne betaler for at komme. Det gør de gerne. Men problemet har været, at de kunne ikke få visum til indrejse, men det har de fået i år i større udstrækning. Og nu kunne det måske godt være, at I derude i stuerne kunne høre, at der var et ordentligt brøl her på stadion, og det er jo fordi, at speakeren nede på stadion, han bød velkommen til alle de norske hold, og nu har vi altså en lind strøm af nordmænd, der kommer ind på Nord Energi Arena og skal fylde det sidste af planen ud her. 787 norske hold. Og Torben, der er også nogen, der har været med alle årene af de her norske hold, er det ikke korrekt? Jo, der er i hvert fald et hold, der har været med hele vejen igen, og de er her også i år, og de er
Det er fantastisk, at de kommer her. Det er, som Jette Andersen sagde i sit indlæg, det er gode venner, der kommer tilbage og bliver ved med at komme tilbage her til Dana Cup. Så der er ingen tvivl om, at de vil få en helt god oplevelse i uge, alle de her nordmænd. Og jamen, vi har været spændt på, hvordan den økonomiske situation i Norge vil påvirke deres deltagelse. Men mens nogen påstår rundt omkring i verden, eller rundt om i landet, at det har gjort, at de havde nærmere en mindre interesse i at komme, så har vi faktisk en modsatte oplevelse. Det er de folk og de hold, der har meldt sig til. De er meget entusiaste og meget vilde med, at de skal komme, de skal til Dana Cup. Og gudskelov, så det håber vi, at de får en god fornøjelse ud af, en god oplevelse ud af, og så er klar til at komme igen til 2023-2024. Ja, fordi antallet af hold til Dana Cup er jo meget afhængig af, hvad der foregår ude i verden. Altså nu havde vi jo baglysninger i 2021 og 2020 i forbindelse med corona. Men du har helt ret, altså det her med de økonomiske forhold, de gør sig jo også gældende. Tidligere i Østeuropa havde man jo nogle hold, som man inviterede herop og hjalp lidt på vej. Er det ikke korrekt? Jo, det har altid været Dana Cups politik, at der skal ikke være nogen, der egentlig ikke har råd til at komme, og derfor har vi været i stand til at kunne lave nogle donationer og sætte nogle priser, så det var muligt at komme, uden at man skulle lide økonomisk under det. Så det er ikke så meget Østeuropa, det kører på nu, men i øjeblikket har man faktisk ingen steder, der er økonomiske problemer. De unge mennesker, leder og bagland, sørger hele tiden for, at der er midler til at komme til Dana Cup. Mm. Men jo helt fantastisk med 787 norske hold, når man tænker på, at den norske krone jo rent faktisk står ret svagt i forhold til den danske. Så det koster noget at komme helt op fra den nordlige Norge og sådan noget at deltage i Dana Cup. Det er der ingen tvivl om. Ja, men det er altså en udgift, som man vil have til de unge mennesker. Og det er ikke kun i Norge nu. Problematikken er ikke den samme. Men er man indstillet på at lave en rutine med at komme til Dana Cup, så skal det gennemføres, fordi børnene skal ikke lide under, at der kan være økonomiske besværligheder. De skal afsted og ud til oplevelser. Og det strømmer altså ind på Nord Energi Arena med nordmænden lige nu. Og mange af de folk, der er på lægterne, er jo også norske forældre og fans og supporter og søskende. Det er vel nok det land, hvor der kommer flest forældre fra. Jamen det er det. Det er jo klart. Det er jo en sommerferie for alle de her mennesker, de norske deltagere. Børnene har sommerferie ude på fodboldbanen, og forældrene og pårørende og venner og bekendte er i området, hvor de skal opleve Nordjylland. Og den der med, at det er rart, at det er godt at være norsk i Danmark, den bliver i hvert fald efterlevet i den her uge tid, og den smitter af hele efteråret. Og som sagt, så Nord Energi Arena altså ved at være godt fyldt op, og det har været således helt fra starten af 1982, at man åbnede turneringen med en form for et åbningsceremoni. Er det ikke korrekt, Tom? Jo, altså det var den stil, der var lagt for sådan en slags turnering med John Robert Larsen, som startede Dana Cup sammen med Jette Andersen. Lagde stilen ret højt i forhold til, hvad vi kendte herhjemme i Danmark, men de har oplevet nogle turneringer rundt om i verden, hvor der var høj cigarføring. Og det skulle så også være i Dana Cup, når det kom til at køre her i Jørgen. Og den, jeg har været til i Peru en gang, der var der sådan en optog, som var i 5 timer i en åbningsdag. Det har vi gudskelov ikke her, men det er en stil. Ja. Ser du på Göteborg for eksempel Gothia Cup, så er det storslået show, når de åbner Gothia Cup på Nye Ullevi. Og netop Gothia Cup, det er også en af de store samarbejdspartnere. Og jeg ved, at der er et rigtig godt samarbejde med både Gothia Cup, men også med Norway Cup, hvor der jo er hold, der rejser fra Gothia Cup til Dana Cup og videre til Norway Cup. Men som presansvarlig, så ved jeg også, at du har et glimrende samarbejde med Gothia Cup i forhold til noget med noget livestreaming. Og ja, vi har, der er altså alle vores medarbejdere har et godt forhold til staben over administrationsstaben i Göteborg, og jeg har så et specielt forhold med de folk, der tager sig af det tekniske
Ja, sidste år forsøgte vi os med livestreaming fra 6 baner på Danacup, og det var sådan en succes, at vi fik lyst til at udvide, hvad vi så har gjort i år. Og det kunne kun lade sig gøre, hvis vi kunne lege kameraer hos GoTierCup. Vi kører nogle kameraer, der hedder Speedio, og vi har selv 6 stykker af dem. Men så har vi lejet 10 over hos GoTierCup, således at vi i år kan livestreame fra 16 baner. Og hvis man er interesseret i at gå ind og se noget live fodbold fra Danacup 2023, hvor går man så ind? Jamen det gør man på Danacups hjemmeside. Der er der adgang til, fra Danacups hjemmeside, der er adgang til at købe de her kampe. Og det viser sig jo, at det er fra hele verden, man går ind og køber. Vi har allerede en del salg til Canada, Sydamerika, Mexico og ikke mindst Norge selvfølgelig. Men vi regner med, at det, at vi kommer ud på 16 baner i år, det vil øge omsætningen betydeligt. Så det er jo et tidens trend, at man skal have noget, man kan komme tæt på og langt fra. Så det, vi glæder os til at se bestillingerne fra Mexico. De tjekker ind om natten, og så er vi klar til at vise dem det om dagen. Det er jo den tidsforskydning, der sker rundt om i verden. Og når vi så kommer frem til fredag og lørdag, så er der finaler heroppe på Nord Energi Arena. Kan Gud og Værvand komme op og se en finale? Det er gratis, eller det koster ikke noget at se finalerne heroppe. Og man kan også se dem derhjemme, fordi der bliver transmitteret. Det bliver en professionel produktion, podcastproduktion af de finalerkampe, af elvemandskampene. Mens vi har en livestreaming speedoproduktion af syvmandskampene. Og når det så er, at vi er færdige med alle de finaler, så er der 133 pokaler, der skal deles ud alt i alt. Og 1520 medaljer. Ja. Altså, vi snakker jo logistik, der gerne skal gå op. Det er de rigtige folk, der skal have de rigtige medaljer, de rigtige pokaler osv. osv. Det er der vel også en hel masse, der står og håndterer den del. Der er et helt fantastisk team, der er totalt styr på de der ting. Jeg tror aldrig, vi er udsat for, at der er kommet forkert, eller pokaler et forkert sted hen. Så der er helt præcist noteret op og afleveret og gør ved på, at der er en speciel proces, som kører hver gang, der er et hold, der har vundet op på podiet, pokalen overrakt, og så hen og blev fotograferet. Den kører hver år lige fra alle kampene. Så man kan vel faktisk godt sige, hvis nu man kommer i sådan en finale her i en uge 13. række, så er det vel nærmest det tætteste, man kan komme på, og så spille sådan lidt noget, der lugter af en VM-kamp, ikke? Altså, der er linjedommere på, og det er helt professionelt med tv-transmission og opråbning af navne og hvad ved jeg. Hvilken betydning tror du, det har for de unge mennesker? Ja, du kan ikke komme tættere på det professionelle miljø, og det, jeg tror virkelig, at det her er med til at engagere og til at... Ja, det betyder, at de... virkelig får lyst til at spille fodbold, får lyst til at komme ud sammen med kammeraterne og så vise, hvad de kan på fodboldbanen. Og samtidig så er vi oppe i dronen her, og man kan virkelig se, at nu begynder der at være godt fyldt nede på planen på Nord Energi Arena. Der er en masse nordmænd, der begynder at samle sig. Nu var det ikke længe før, at vi får de allersidste ind på Nord Energi Arena, og så skal vi altså have Danacup 2023 åbnet officielt af borgmester Søren Smalbro og tidligere professionel fodboldspiller Dan Eggen. Ja, det er jo nok, kan vi sige, publikumsrekord her på Nord Energi Arena, når vi kommer frem med det hele her. Samtlige sæder på tribunerne er fyldt, er besat, og så er hele, så er det ikke kun 11 fodboldspillere, der er på banen, men det er alle deltagere, der er. Det er sådan, at hver hold, der kommer og inviterer med et par stykker, og vi ser samtidig gerne, at de kommer hele holdene, men vi vil have, at der kommer, at hver hold, der deltager og repræsenterer jer. Og der er jo ingen tvivl om, at Danacup fylder rigtig meget i Jørgen den her uge her. Og det er en jubilar. Vi har jo 40-20. Turnering. Så derfor er det jo ikke kun Søren Smalbro, der har været på besøg her på Nord Energi Arena. Der har været en VIP-reception her inden åbningsceremonien, inden ved siden af hernede. Kan du prøve at fortælle lidt om, hvem der har været på besøg og ønske tillykke? Jo, men altså, det er jo primært vores hovedaktører her i aften, der er centrum i de her seancer
i VIP-lokalet. Og det, Dan Eggen har været der, han er blevet interviewet af Fritz Hallstrøm, den tidligere pressechef i UEFA. Fritz har været her og snakket, han kendte jo Dan Eggen temmelig godt fra Brøndby-tiden. Så han har været og snakket med ham her og interviewet ham, således at gæsterne, lokale og udefrakommende, har fået en oplevelse ved at være sammen med en, kan man sige, verdensstjerne. Og vi har altså stadigvæk norske hold, der strømmer ind på stadion her. Vi har haft nogle navne, som jo virkelig klinger i en Danacup-kontekst. Altså det vil sige, nogle af dem, der virkelig har været med i mange, mange år og spillet med i mange finaler, spillet med i mange finaler gennem årene. Og vi må altså bare sige, de her nordmænd, de fylder altså temmelig meget her på rigtig, rigtig godt. De tilføjer rigtig, rigtig meget til turneringen. Vi har blandt andet haft et hold fra Vidar, og det er vist et af dem, som der har været sig alle årene. Det er jo en af de mest trofaste klubber, de har. De kommer med mange hold, og det... Ja, altså, jeg vil sige så meget, at Vest-Norge, Stavanger-området, Bergen-området, det er nogle af vores trofaste ting, men efterhånden så er det også bredt sig til Oslofjord-området, således at jamen, vi dækker hele Norge, og er du på ferie en tur i Norge, jamen så kører du ikke et sted igen, undtagen du kender det navn, der står på den lille byg der. Så jo, altså Norge, så Danacup, det hører sammen. 787 hold for Norge. Har du et tal på, hvor mange klubber de kommer fra? Cirka. Ja, hvad fanden kommer de fra? Jamen, de kommer vel fra omkring 100 klubber. Omkring 100 klubber? Ja. Og når man tænker på, hvor mange norske klubber der er, jamen, så er det jo en kæmpe procentdel af de norske klubber, der på et eller andet tidspunkt har været med i Danacup de sidste 40 år. Ja, og de har jo den politik op i Norge, at er du ude i en mindre bygd og så videre, jamen så slår man sig sammen med nabobygden, og så kommer man til Danacup med et kombineret hold og får en fælles oplevelse ned, så de kommer på alle mulige måder, men altid inden for de regler, som UEFA tillader. Og det ser altså ud til, at det stadigvæk strømmer ind med norske hold hernede. Men 787 hold, det fylder også lidt. Ja, vi bliver aldrig trætte af at se de her nordmænd. De er hjertelig velkommen hver eneste gang, de er. Og samtidig ser vi altid at håbe på, at de kommer igen næste år. Og de kommer igen næste år, og så videre. Så det er fantastisk at have dem med. Der er oven i København, der nærmest har lavet et karnevalsoptog der. Jeg ved ikke, om det er misforstået, men det er jo festligt. Og Torben, de skal jo indkvarteres alle de her hold her. Og nu siger du, at man har været ekstra kreativ over. Man har faktisk været ude i medierne og så spørge til, om der er nogen, der har nogle ledige kvadratmeter, man kunne lege. Fordi at det er jo ret væsentligt, at de her hold her, de bor tæt på der, hvor de spiller. Så lidt af tiden går med at fare land og rige rundt for at spille kampe og få deres måltider. Jamen altså, vi vil jo meget gerne have, at de bor tæt på banerne alle steder. Og vi spiller et system således, at man skal have en kamp i yderdistriktet, en kamp i mellemdistriktet og så en kamp i centralområdet. Og det skal gå op i en højere enhed. Derfor har man også etableret det der rutebussystem i den her uge, således at man har en lille rutebusstation, eller en busstation nede på handelsskoleområdet der. Og Hæskavej er de... kommer jo susen fra alle verdenshjørner og skifter bus derinde, hvis de skal ud og spille. Hvis de kommer fra Hirtshals skole, jamen så skal de skifte i Jørgen her på Hæskavej, når de skal videre til Sindalbanerne, og sådan er det hele vejen. Det fungerer faktisk som et rigtig centralt knudepunkt for bustrafikken. 51 rutebusser er i sving alt i alt. Og dertil så kommer så alle de busser, som har hentet deltagerne derude. Så man må også sige, at vognmændene, de har også travlt her i Vendsyssel her. Ja, altså vi laver en kontrakt med en vognmand, kan man sige. I år er det Midtbus, der er entreprenøren på det projekt der. Og så sørger de for, at der er det tilstrækkeligt antal busser, og de arbejder sammen med flere
busselskaber, således at der kan leveres både busser og chauffører til det her store projekt. Og det viser sig, at det er også en god samarbejdspartner. Bussen går til tiden og kommer til tiden, så fungerer det hele. Og så er vi altså nået til et af de hold, en af de klubber, der også har været her mange år, Byåsen IL. Ja, det er jo også et af de steder, man genkender, når man kører rundt i Norge der. Og de er også utroligt trofaste over for Danacup, så jamen, vi har jo klubber, der er op med 17 deltagende hold. Og ja, så har vi det helt ned til, der kommer en klub med et enkelt hold, og alle er lige velkomne. Og de bliver så ved med at strømme ind, de norske hold. Så vi har ikke rigtig helt nogen billeder ude fra ruten, og så se, om der stadigvæk er nogen nede i Østergade. Men må ikke, vi er ved at have slangen af de sidste norske hold på vej ind på Nord Energi Arena nu her. Jeg kan dårligt forestille mig, at der kan være ret mange flere. Men nu er det sådan, vores droneflyver der, han må jo ikke flyve uden for stadion. Så vi kan ikke få ham til at køre ned og så tage et billede, men vi kan se her der er kameraet fra Østergade, at det viser, at den er i hvert fald tom for Danacup tilskuere. At der er nogen, der er faldet fra at gå ind og få lidt at spise på Bøvens, det er så noget andet. De kommer nok op og ser Danacup en af dagene. Men her har vi også et meget godt billede på, hvor kreativ man er i Jørgenby i forhold til Bøvens, at de er altså ikke kun åbent restauranten den her uge her, de har altså også et stort telt ud foran, så de kan have flest muligt igennem. Jamen, det er en rigtig god uge for mange restauranter og mange butikker i Jørgen Gudskelov, så det kan vi alle sammen kun være glade for. I forhold til den undersøgelse, der du refererede til for nogle år siden, jamen, så er det noget, der genererer skatteindtægter for godt og vel 60-70 millioner. Så det er naturligvis noget, der betyder noget her i Jørgen. Jo, vi har jo også et fantastisk samarbejde med både de lokale myndigheder og så med de regionale myndigheder, politi og hvad det er. For sådan noget som det her kan klare, så er det nødvendigt, at alle arbejder sammen med det formål at få det til at lykkes. Og vi kan se nogle af dem, der er kommet tidligt ind af de her forskellige deltagere. De begynder at blive lidt utålmodige, de løber lidt rundt, og de er over og spillet op til nogle af pigerne, nogle af de sydamerikanske drenge her, kan man se. Så, og det er nok et meget godt billede på det, som du også sagde, at de er her først og fremmest for at skabe venskaber og for at spille fodbold, og det er det, der er i hovedet på dem lige nu. Men i morgen kl. 7.30, så starter de første kampe. Der er indledende kampe her tirsdag og onsdag. Og de foregår jo altså rundt på alle de her forskellige baner, og der er gratis entré. Der er ikke nogen steder, man skal betale for at komme ind og se god fodbold. Onsdag aften, så er de indledende puljer, så er de færdigspillet. Og torsdag morgen, så begynder man i en knockout-fase. Ja, der er spænding på hele vejen igennem, og så specielt, når du kommer op til knockout-fasen der. Så der er det knaldet fald, og der er set stor ære i at komme videre derfra, men der er selvfølgelig halvdelen skal ud. Og nu har vi fået alle de norske hold ind på stadion, og nu er konferencieren ved at ligesom at lægge op til, at vi skal have Danacup 2023 åbnet officielt. Det er altså Søren Smalbro, borgmesteren, der står for den opgave. Ja, og jeg kan se, at vores fotografer også er ved at gå klar til at fotografere Søren og den æggen, så den glæde og fornøjelse får vi nu her i løbet af ganske kort tid. Kære alle, vi er her i dag, fordi jeg er medlem af Spanors Bankråd i Jørgen. Og det vi siger her, det er Spanordfonden, der afleverer den gave, som de har her til de frivillige hjælpere. Det er, som man kan se, 445.290 kroner, som deles ud i form af noget tøj og nogle ting og sager til samtlige, og ikke kun i Fortuna, det er til samtlige klubber, der er med til at gøre den her Danacup mulig. Spanordfonden er altså en af de store partnere, og derudover så har Danacup en andre store hovedpartnere, som virkelig er med til at bidrage til, at det kan lade sig gøre. Det er blandt andet Sportsmaster, som har et kæmpe telt ude på festivalpladsen. Det er Nike, det er Nord Energi, det er Biotech coaches, og Bambusa, som er nogle af de helt store hovedpartnere. Ja. Jo, men vi er så lykkelige at have så mange gode venner, som er med til at bidrage til foretagene. Kan I høre, hvad
Bankdirektøren Jesper Hansen for at fylde af nu. Danacup plays an important role in our community here in Jørgen, so it's a great honor for me to give this donation to Danacup. The money has been spent on t-shirts for all the 4,000 volunteers. I wish you all a great cup and a wonderful week here in Jørgen. Have fun and play fair. A big hand to our sponsor! Ja, som I kunne se, så brugte han det moderne manuskript, nemlig en iPhone, for at holde sin tale. Det er ikke papirtiden er overstået. Og de der sparekassefolk, de kan altså heller ikke undvære en selfie. Ej, de vil også gerne have noget med hjem. Det er så vores konferencier, vi har på her. Hvem er det, det er Søren Hohmann. Han er en virksomhed, der driver sådan noget konferencierhalløj der. Og så er han for øvrigt også byrådsmedlem, formand for teknikudvalg i Jørgen Byråd, så det er politik og gøjl, det hele. Og nu har vi Dan Ecken på scenen. Godt at høre at det er nordmenn her, men vi må si velkommen til alle. Kære fotballvenner fra Danmark og andre steder, det er en ære og en glæde at kunne ønske jer hjertelig velkommen til Danacup 2023 fra Danacup-organisationen. Jeg føler mig rigtig heldig, som kan stå her og sige velkommen. Men jer spillere, I er endnu heldigere. Nu skal I spille på flotte baner mod spillere, som taler et andet sprog. Jeg håber, I får nogle rigtig gode kampe. Spillere, forældre, trænere, kan I have en god Danacup uge. Big hands, ladies and gentlemen. Dear football friends from all over the world, having traveled a long way, welcome to all of you. I'm lucky being here, being able to wish you welcome, but you are even more lucky. You're gonna play on perfect pitches in a beautiful part of Denmark against a lot of good teams. I wish you all a fantastic tournament on behalf of all of us at the Danacup organization. Kjære norske spillere, var det noen norske spillere her? Det er så deilig å kunne si velkommen til alle dere. Og det er spesielt to ting dere skal legge merke til som er fantastisk her i Jøring. Nydelige baner, og så får dere spilt mot masse lag og spillere som spiller på en annen måte, snakker et annet språk. Jeg håper dere får noen ordentlig gode og tøffe kamper, og at dere vinner noen. Lykke til! Para jugadores venido de todos continentes, viajando lejos desde México, de Brasil, de otros lados, os deseo muy bienvenidos aquí a Dana Cup. Es un placer veros a todos. Mucha suerte esos días. Gracias. Og Dan Ecken, han kunne på tre forskellige ja, han har jo haft en fodboldkarriere i flere forskellige lande, så han har taget noget med sig for uden fodbold, men også prøvet. Oh, that's much better. But before we do that, we have to say hello and good evening and welcome to the mayor of this city. Ladies and gentlemen, Mr. Søren Smelbo. Og det, der så sker nu, det er, at Jørgens borgmester, Søren Smalbro på venstre, kommer på scenen. Kære unge fodboldspillere, ledere og tilhængere. Velkommen til Danacup 2023 her i Jørgen. Som borgmester i vores smukke kommune, føler jeg noget helt særligt sådan en aften, selvfølgelig. Danacup, den globale fodboldturnering, for over 20.000 unge fodboldspillere fra hele verden er samlet. Det er noget helt specielt. Det er ikke kun en fodboldturnering. Det er meget mere. Det er en fejring af sportens ånd
og en demonstration af den utrolige styrke og det sammenhold, som fodbolden skaber. Danakop her igen hvert år. Det er en lang tradition her i vores kommune. 40 års jubilæum i år til Danakop. Det er fantastisk flot. Tillykke med det. Her oplever vi, at fodbold forener på tværs af landegrænser, kulturer og sprogbarrierer. Danakop giver mulighed for at knytte venskaber, dele erfaringer og lære af hinanden. I oplever den mangfoldighed, der eksisterer i fodboldverdenen, og I får et indblik i en global fodboldkultur. I står over for en uforglemmelig og oplevelsesrig uge. Tak til alle I frivillige, der gør denne kæmpe oplevelse mulig. Tak til jer, alle jer, der er strømmet til Jørgen, og hvor I skal nyde vores flotte, grønne, velpassede fodboldbaner og samværet med ligesindede. I kommer fra hele verden her til Jørgen, og om få dage tager I noget fra Jørgen med ud i hele verden. Det varmer en tid, der ellers er ganske brutal. Rigtig god fodbolduge. Nyd den. I like to warmly welcome all players, managers and parents to Jørgen. I hope you will have a great week here in the city and the area of Jørgen. I hope you are welcome this week and any time in the future if you want to visit our beautiful part of Denmark once again. Welcome. Have fun and enjoy your games on the playing fields. With these words, I would like to say, it is a great honor to say, Danakop 2023 are open! Og så skal en anden tradition i gang. Normalt er det foregået op i byen op i Sankt Nikolajplads, hvor Krumme har tændt flammen, eller ilden, Danakop ilden. Og det gør han så hernede på stadion nu, og som vi kan se, så er der blevet tændt over ved siden af storskærmen. Og det er en tradition, at Krumme sørger for, at der kommer lys på lykken her i Danakop. Og man kan sige, at det kan godt være, at Jette Andersen har været med til alle turneringerne. Det har Krumme vel faktisk også. Det er ved at tro. Han er uundværlig. Så ham er vi meget, meget glade for. Det er jo ikke bare, at han kommer i aften og så tænder ild. Han gør reklame for Danakop, når han kører rundt med sit tog og hvad han ellers gør. Så det er en god ting for Jørgen og for Fortuna og Danakop. Og det vi ser nu, det er, at det store Danakop-flag også er blevet hejst. Så, og nu er Søren Malbro ligesom erklæret Danakop 2023 for åben. Flammen er tændt, flaget det er hejst. Nu er vi vel i gang, Torben? Ja, nu er Danakop for alvor i gang. Men det er selvfølgelig først i morgen. Nu skal de hjem og sove i skolerne, hvor de ellers er. Men så møder de op frisk og udhvilet i morgen tidlig, og så går det løs på banen. Og med de ord, så skal vi vel til at takke af her fra Nord Energi Arena. Ja, det er tiden. Vi skal også hjem og i seng, og så sørge for, at vi kan være vågne til, at vi skal ud og se en masse fodboldkamp her i næste dag. Og det, man ligesom kan fornemme her på Nord Energi Arena, det er, at de unge mennesker, de skal også hjem i deres seng nu. Så vi vil takke af med billederne af Danakop-flaget til værs. Tusind tak her fra Nord Energi Arena, siger Torben Vandsted og Carsten Glødmose. Vi ønsker jer alle sammen en rigtig, rigtig god Danakop 2023. Kom ud på banerne, se en masse god fodbold, og kom ud og opleve de her unge mennesker og alle de venskaber, der bliver knyttet på kryds og tværs. Ja, tak for i aften, og god fornøjelse i Danakop-ugen.